så bliver du helt træt måske. Nu bliver hun helt træt. Falder hun helt til ro. Der kan vi godt bruge det her hele aften. Victor, jeg løber lige ind her. Ja. Nej, der blev jeg lidt skuffet. Jeg synes jo, at du gik ind. Ja. Nå, Jeg havde forestillet mig, at du skulle løbe. Et ret. Ja, det er sjovt, som folk siger nogle gange. Ja. Nå, jeg løber lige her. Så løber jeg slet Og ikke. så går det stille og Det er roligt. ligesom også nogle gange, så siger de, jeg skubber lige til dig. Ja. Og så skubber de slet ikke. Nej. Det tager lige 2 sekunder. Ja, 2 sekunder. Ja. Og det er jo løgn. Der er mange ting, man bare siger. Ikke? hold da op, Ja, det er fordi, Victor. at jeg er orkestret, der kunne komme i dag. Ja. Og vi spiller en sang, som jeg selv har lavet. Og måske jeg skal spille den, den er rigtig god. Det er en sang, jeg kalder Hej-sangen. Hej, hej. Okay. Er I klar? Er videoen også klar? Er video klar? Og videoen klar. Kameraet kører, og værsgo til Hej-sang. Hej. Er det god? Nej, den var hurtig. Den er god, ikke? Jo. Jeg har selv lavet den. You make for yourself Uh, and put on YouTube. yes, I am all by myself. Ja. Both music and lyrics. Ja. Tekst og musik. Ja, og du ligger bare og tænker, det er da en mærkelig en, der står der med en rød næse. Ja, du synes, det er mærkeligt. Ja, du synes, det er mærkeligt. Jeg vil bare sige hej. Ja. Så måske vi skulle hyggeligt videre bare, jeg er alene. Det må være Så dejligt, måske en stor koncert det i må være morgen. dejligt at have en Peter Plys i nakken. Ja. En crew.